Vi var faktisk ikke helt enige om at skulle gøre det. Katrine havde jo en idé om, at det skulle være så trygt for børn at sove sammen med deres far og mor. Ligesom indianerne, tror jeg, hun sagde. Jeg er bare glad for, at jeg holdt fast. I dag virker hun meget glad for, at vi flyttede til noget større. Og drengene, de har jo fået hver deres flotte værelse, så... Som Danmarks største malerkæde har I set hjulpet børnefamilier og mange andre godt videre.